Hej Jan. Og velkommen. Tak. Og kom indenfor. Magnus. Jan. Mit navn er Jan Hansen, og jeg er prepper og skråstreg survivalist. Det er mentalt, at det drejer sig om at være klar til den her atombombe, som at kunne være nede i det her rum. Du har ikke en bunker, vel? Nej, jeg tror ikke, at det er nødvendigt. Det er okay at være bekymret. Ja. Det er okay at være lidt nervøs i tingene. De angreb, der har været forskellige i London og i... Terror, ja. Det, du frygter mest, det er terror. Det er terrorangreb, ja. Ved jeg også. Inden for overlevelse, så har man sådan tre træer. Tre dage uden vand, tre uger uden mad. Tre uger uden mad? Ja. Så er det jo vigtigt, at man har noget vandet, ja. Og du har noget mad. Så er der selvfølgelig førstehjælp. Så knæklys, så har du så sådan en på magnet her. Og så kan du bare tænde her. Pandelygte, så kan du stadigvæk arbejde med hænderne, inden du holder rundt med en lygte. Yes. Ikke også? Ja. Det er jo ikke, fordi jeg render rundt og er paranoid omkring. Jeg kan bare se, hvad der sker omkring mig. Hvad med den her? Det er en hjemmelavet gasmask. Men det er en fed hobby, kan man mærke, i virkeligheden. Fordi... Hobby? Men er det ikke sådan lidt? Kunne du kalde det at tænke dig om? Bare? Ja, men det kunne også godt. Meget vildt, man kan klare det uden mad i tre uger. Ja, du kan måske faktisk virkelig klare det længere. Nu ved jeg ikke, hvordan du vil have det, hvis det er, du ikke... Hvad mener du med det? Nå, men jeg er bare lidt meget tynd, måske. Ja, ja, det er rigtigt. Du holder måske faktisk mindre. Er det det, du prøver at sige? Det var det, jeg tror, jeg... Jeg kan godt mærke, at vi mangler noget gear. Ja, men vi skal lige i en butik, ikke? Jo. Det var en god måde, du lukkede den dør. Det var sådan en eller anden. Ja, det skal vi da.